Det er, vi skal prøve at optage det. Nej, det ved vi ikke. Det duer ikke, Axel, når du stiller dig ind foran. Så bliver det en helt anden slags homoerotisk oplevelse på kameraet. Det er ligesom at optage hertræ i podcasten, for eksempel. Se det. Ret med usæt. Anders, de der nuller, højre skulle de være en halv. Det behøver til nogen, der er helt synes jeg. Det er andet til dagen, vi skal til Østrig. Det er lige lidt. 7.